Sæt det ordentligt. Ja. Må du finde den. Jeg tager lige den her ud. Det skal der ikke noget ved. Nej. Nå, i morgen. Har I snakket om i morgen? Nej. Har der ikke været nogen nede at snakke med jer? Har I ikke haft... Lad nu være, nu skal I sætte jer ordentligt. Ja, vi skal se film. Der er i morgen, skal I i biografen. Mm. Har I hørt det? Ja. Ja. Og har I hørt, hvem der skal i biografen? Eller det er også blevet lavet om igen? Men det ved jeg ikke. Altså, du går i biografen. Du går i biografen. Og du går i biografen. Vi ved ikke med jer to. Altså, normalt vil det sige, at du skulle ned i din klasse. Ja. Og mig? Ja, du skulle så også i biografen, hvis det var. Du sagde lige, du ikke vidste med mig. Nej, men jeg så da helst, at du gik i biografen. Hey, må man få penge med? Jamen, det ved jeg ikke. Har I snakket med Barbara om I må have penge med til at købe noget popcorn, slik eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Okay. Det må vi da lige høre hende om. Ja, jeg tror, hun er gået. Men det tror jeg da, altså, når jeg går i biografen, så har jeg da altid penge med til at købe noget. Ja, ellers er det kedeligt at gå i biograf. Popcorn eller sådan noget, eller hvad ved jeg. Men jeg ved ikke rigtigt, om det kan lade sig gøre. Har I snakket med Barbara om det? Har du snakket med Barbara om det? Om du skulle i biografen eller ikke biografen? Og du går sandsynligvis ikke ned i din egen klasse, vel? Jeg kan binde snøre på. Det gør jeg heller Hold op! Hvad leger, når vi snakker seriøst? Nej, du går heller ikke. Nej. Hvad mener med, at snakker seriøst? Ja, vi Peter har tænkt sig at skrive det op, så jeg kan have timerne herinde også. Peter, det har ikke noget med Peter at gøre, fordi du er inkluderet i en klasse, og så skal du være i en klasse. Og så er der ikke så meget med at sagt sådan og sådan og sådan og sådan og sådan, og Peter kan skrive lige så tosset han vil. Altså du er en del af en klasse, og det er Rasmus i princippet også. Ja, det er også. Ikke? Men i morgen er der jo så den ting, at det er arrangeret i en time, hvor I egentlig skulle være hernede. Ikke? Du skulle faktisk være hernede i morgen i de timer, hvor der skulle være biograf. Og derfor bliver det, kan man så sige, at det er lidt anderledes. Så efter de timer, så går I biografen, og så bliver I her i klasselokalet. Så enkelt er det. Fordi det er sådan, men hvis det havde været noget med, at I skulle afsted i en time, hvor I skulle inkluderes, altså være nede i en klasse, så skulle I bare dernede. Sådan er det. Sådan har jeres forældre fået besked på, at sådan er det, og sådan er det fremover. Der er ikke så meget. Og noget af det vigtigste, det er, når man skal ned i klassen, at man er åben over for, hvad der foregår. Jeg kan også sagtens finde på, at når jeg kommer ned i en klasse eller andet, så skal jeg på toilettet, fordi jeg er ved at pisse i bukserne af skræk. Men man skal jo lære at omgås andre mennesker på en eller anden måde. Det lærer jeg aldrig. Gugger du da så, det er der noget hyldende pjat, det du påstår, at det er. Ikke? Der har aldrig været nogen problemer. Der er først kommet problemer efter Rasmus er kommet hernede. Nej. Jo, i starten var der ikke de store problemer. Der rystede jeg også. Gud, gjorde du dig? Du var der så tit dernede, og du ville dernede, og der var der ingen Nej, det var ikke mig, der ville dernede. Det var ham der. Jeg nægtede hver gang. Du gik der dernede uden de store problemer. Det er da først efter, at Rasmus er kommet hernede, at der er blevet de her problemer. Og plus så er jeg blevet træt af den måde, som Barbara sætter os på. Nå, okay. Er det det, der er forklaringen? Det er en af forklaringerne. Der er flere nu. Du har måske dine favoritter dernede. Hvad er flere forklaringer? Jeg vil hellere sidde sammen med min klasse. Ja, det er ikke en forklaring, vel? Men du kan ikke komme til at sidde sammen med dem, når du er nede i en anden klasse. Det er jo dine klassekammerater. Så skal jeg heller ikke være der nu. Det skal du da. Nej. Hør nu her engang, Morten. Det er i princippet ikke dig, der bestemmer. Altså, det er noget med, at du skal være en del af en klasse. Og det vidste I ingen skoleår startede. Okay? Vi skulle indknyttes i en speciel... I en normal klasse, ja. Og derfor er det sådan lidt problematisk. Vi har en halv speciel klasse og en halv normal klasse. Hvem har stillet bordene sådan her? Det ved jeg
sgu ikke, hvem der har stillet det. Det kan jo også være underordnet. Bare ikke de hænger op under loftet, så er det på. Nå, skal vi sidde omvendt? Det vil være lidt dumt at hænge op under loftet. Nej, Så gør vi noget. Nej, tæppen slipper. Jeg kan sgu snart ikke finde ud af det her skema. Det bliver lavet om konstant hele tiden et eller andet sted. Jeg kan ikke lave bare skemaer, som der gælder. Jo, det er helt også. Samfundsfag. Er det det nye skema? Nej. Det er Rasmus'. Rasmus er det. Må jeg spørge om ting? Du har ikke været nede i samfundsfag, vel? Nej. Hvor har du været henne i de 2 timer her? Her. Har du siddet her? Sammen med de andre? Ja. Ja.